Hvis man søger inden for 3 måneder, så får man sit barn med. Regeringen vil nu gøre det lettere for udenlandske børn at få opholdstilladelse, hvis en forælder bor i Danmark. Reglerne er blevet heftigt debatteret, efter 13-årige mænd blev sendt alene tilbage til Thailand. Og så ellers velkommen til. Vi begynder altså med pigen her, 13-årig mænd fra Køge, der i oktober blev udvist af Danmark, og som i den grad fik debatten om regler for opholdstilladelse til at blusse op. Mænd fik altså afslag, og det fik en stor del af baglandet i Venstre til at kræve, at Inger Støjberg giver mulighed for, at man kan dispensere i enkelte sager. Nu er integrationsministeren så parat med et udspil. Fremover skal man søge familiesammenføring med sit barn. Inden for 3 måneder, så får man opholdstilladelse. Søger man efter, ja, så får man afslag. Men de nye regler, de virker ikke med tilbagevirkende kraft, og dermed gavner det heller ikke mindst chance for at komme til Danmark. Hvad laver du? Har du været i skole? Ja. Siden oktober måned har Frank Thøgersen måttet nøjes med kontakten gennem mobiltelefonen til sin bonusdatter, den 13-årige Mint. Det var meget, meget ubehageligt, og er ubehageligt. Lød det, da TV-avisen besøgte ham for en måned siden. Mint blev udvist af Danmark og måtte rejse hjem til Thailand. I hendes afgørelse stod der, at hun ikke var integrerbar. Det kan jeg selvfølgelig ikke forstå, fordi hun er gået fra 0 til 100 på knap et år, og så går over en helt almindelig dansk folkeskoleklasse. Taler dansk, altså forståeligt dansk, kan læse dansk, har danske venner. Nu er integrationsministeren så klar med et nyt udspil, der skal forhindre, at børn kommer i klemme i familiesammenføringsreglerne. Man skal tage sit barn med til Danmark med det samme, hvis man vil familiesammenføres, og i hvert fald senest efter 3 måneder. Man skal ikke efterlade sit barn i hjemlandet i årevis. Et eksempel kunne se sådan ud. En dansk mand får familiesammenføring med sin udenlandske ægtefælle. Når kvinden har fået opholdstilladelse, har hun 3 måneder til at søge familiesammenføring med sit barn. Søger hun inden for 3 måneder, vil hun med regeringsforslag automatisk få sit barn til Danmark. Søger hun efter 3 måneder, vil hun med regeringsforslag få afslag. Til gengæld vil ministeren så skrotte reglen om integrationsvurdering af barnet, som i dag er afgørende. Det kommer til at stå med flammeskrift, når man selv søger sin familiesammenføring, at hvis man har et barn, man gerne vil have hertil, tag det barn hertil inden for 3 måneder, ellers så kommer det ikke op. Regeringens støtteparti ser positivt på forslaget. Du har muligheden for at få dit barn til Danmark, du skal bare gøre det med det samme, og hvis du vælger at vælge, så er det dit valg, men så har det så også den konsekvens, at barnet ikke kommer med. Og det samme gør Socialdemokratiet. Jeg synes, det er rimeligt, at vi som dansk samfund siger, du er velkommen i Danmark, du må også gerne tage dine børn med, men de skal komme rimelig hurtigt efter dig selv. Det der med at lade folk blive i hjemlandet i nogle år, det vil vi helst ikke have. En lovstramning fra 2016 betyder, at børn over 8 år, der søger om familiesammenføring, skal integrationsvurderes. Den regel fik betydning for Mint, og selvom regeringen nu lægger op til at skrotte netop den regel, så ændrer det ikke på udvisningen af Mint. Selvom at det var med tilbagevirkende kraft, så ville det ikke have hjulpet hende, fordi hun netop blev efterladt i Thailand i en årrække. Så der er simpelthen ikke noget håb for pigen Mint? Nej, det her det er fremadrettet, det er nye regler, og det her kommer ikke til at omfatte Mint. Derfor holder Dansk Folkeparti fast i, at der også kommer en særlig dispensationsordning. Det vil kunne hjælpe nogle af dem, der har været fremme i pressen. Ikke dem alle sammen, men nogle af dem. Og det er jo det, som vi allerede så fra Dansk Folkeparti side. De vil godt mod. Det var dejligt at se dem igen. Frank Thøgersen rejste i mandags til Thailand for at være sammen med sin kone og sammen med Mint. Det er nyheder fanget ham her til aften på en forbindelse til Bangkok. Jamen gælder det så også? Ja, det håber jeg jo så, at der bliver lavet et eller andet, så vi andre også kan blive positivt ramt af fremtidens lovgivninger eller ændringer. Det vil jeg selvfølgelig klare på, det er helt sikkert. God aften, Inger Støjberg. Der er altså nye regler fra din hånd, men i forhold til Mint, så hjælper det ikke hende. Det er en pige, der har lært dansk. Hun klarer sig fint i skolen. Hvorfor ikke lave en mulighed for dispensation, som kan hjælpe Mint og andre børn, der er kommet i klemme? Jamen, det kunne også umiddelbart lyde godt. Men problemet med sådan en dispensationsordning, det vil bare være det, at alle de, der så har ressourcerne til det, altså ressourcestærke forældre, der måske også har både pengene til en advokat og mulighed for at komme i medierne, jamen de vil så få deres børn hertil, hvor man kan sige, at den ressourcesvage familie vil ikke få sit barn hertil. Og det vil simpelthen give en ulighed i de her sager. Så nu bliver det helt fuldstændig klart for enhver, at hvis man tager sit barn hertil inden for 3 måneder, jamen så kommer barnet jo til Danmark uden problemer. Der er ingen integrationsvurderinger, der er ingenting. Man skal bare tage barnet med fra en begyndelse.
Men hvis du er enig i, at en pige som mindst, som har lært sig dansk, og som klarer sig godt, og som ikke ligger til last, ikke generer nogen i Danmark, hvor jeg vil sige, hvorfor så ikke hjælpe hende, selvom det måske ikke er alle, der har samme ressourcer, så hjælper man dog nogen? Men der er bare noget meget, meget skævt i, at man siger, at de, der kan komme i medierne, de, der lige kan få deres sager i aviserne og i TV-avisen, jamen, de får så lov til at tage deres børn herop, selvom de ikke har fulgt reglerne. Hvorimod, at de, der ikke kommer i TV-avisen og ikke kommer på forsiden af aviserne, at de ikke får deres børn hertil. Socialdemokraternes ordfører, Mattias Tesfaye, som også lige så indslaget, han siger til os her til aften, at han vil foreslå, at du prøver de gamle sager igen. Det bliver nej, kan jeg høre på dig. Jamen, hvis man skal prøve sager, så skal de jo søge igen. Men jeg kan jo ikke stå her og sige noget om udfaldet af, hvis man søger en familiesammenføring i Danmark. Jeg kan bare sige, at med det forslag, som jeg lægger på bordet nu, så mener jeg sådan set, at så er reglerne så klare, så enkle og så lige til, så at det vil alle ligesom kunne forstå. Og det er klart, at vi vil vejlede de, der søger familiesammenføring om, at man skal tage sine børn med herop. Og der er altså også noget underligt i at lade sit barn blive i hjemlandet i årevis. Men også i din egen blog, der mener Dansk Folkeparti, at det skal være muligt at give en ekstra mulighed for mindre andre i lignende sager. Det samme det gælder faktisk i dit parti, Venstre og regeringen. Hvad er det, der gør dig så sikker på, at alle de andre tager fejl, vil jeg sige, og du har ret? Jamen, det er jo ikke et spørgsmål om, at jeg synes, at alle andre tager fejl, og at jeg har ret. Men det er et spørgsmål om at sikre, at der er lighed for loven. Og det er der bare ikke, hvis man siger, at dem, der har ressourcerne, og dem, der er heldige at komme i TV-avisen, jamen, de får deres børn hertil. Hvorimod dem, der ikke har ressourcerne, og dem, der ikke kommer i TV-avisen, de får ikke deres børn hertil. Det er altså en underlig skæv tilgang. Så lyder det altså fra Inger Støjberg, som i hvert fald var med i TV-avisen. Tusind tak skal du have.